Har du brug for nogle håndredskaber i træ? Kender du nogen, der er ved at flytte hjemmefra, som har brug for nogen? Eller måske kunne det være som en værtindegave? Se, det er jo sommer, og jeg har lavet skægget stå. Vi har haft sommerferie. Jeg er lige kommet tilbage. Ja, vi var så privilegerede, at vi var afsted med færge, og der var andre, der også skulle afsted med kombardo, kombardo. For vi fik hurtigt gang i færgen, og forude, der lå solskinsøen Bornholm, hvor vi i Dueodde-området havde lejet et rigtig dejligt sommerhus. Jeg sidder og snitter smørknive af træ her og her. Der er ikke så kommet så langt endnu, der er skaftet helt lige. Den her, der har jeg lavet et rigtig fint skaft og et meget detaljeret mønster, fordi vi har jo masser af tid her, når det er sommerferie. Ja, mønstret her, det er inspireret af den her grankogle. Og så er det ellers bare om at sidde stille og roligt og snitte her. Ja, nu er mit lille kunsthåndværk her, som jeg er meget stolt af, det er færdigt. Og nu prøver vi lige en gang, om sådan en smørkniv her, den virker. Og det er mit hjemmebagte rugbrød. Tak til Jeppe fra rugbrødskonkurrencen. Meget fint. Og det tager jo lidt tid, så hvis du ikke har tid her i sommerferien til at selv lave sådan en kniv her, så den nemme løsning, det er, at du kommer ind, og så køber du en smørkniv i træ her hos Køkkenfreak. Jeg vil gerne ønske jer alle sammen en rigtig god sommer.